Jeg kender det, når man har gået i folkeskole eller andet sted, så er der altid en idiot fra størklasse, der kommer og giver en olfert. Det kan man give. Som en voodoo-olfert. Har I nogensinde prøvet for en olfert? Det kommer jeg til lige om lidt. Sådan en af de der bare bliver hævet helt op i røvsprækken, og bare føler, det bare er sandpapir, der kører på indersiden af ballerne. Sådan en af dem, der bare bliver flået helt op omkring hovedet på en, fordi det bare virkelig bare tager helt vildt fat. Og i aften, der skulle du være ked af det, at du har taget din G-streng på. Fordi man er I klar? Bare mærke, hvordan den nærmest lige glider ned langs med rygsøjlen. Bare lige få fat der lige i buksekanten, lige under buksekanten. Og hvordan den bare lige om lidt bare bliver flået op i røvsprækken. Og er I klar? På 1, 2... Jo!